Ja. Okay, er I klar? Yes. Ej, øjeblik. Yes. 3, 4. Der står krokus i min have. Der står øller på mit bord. Under himlen hænger lærken som et fjernbevæget frø. For i lærke tænker hverken på at kæmpe eller dø. Her er fredeligt og stille. Her er ingen larm og støj. Jeg har sået hos persille og et brev med purløg. Lad verden slå på panden og bekæmpe spillets spot. Jeg vil enes med hinanden og mig selv og have det godt. Der er nok, som går og sysler med at sprænge kloden væk. Jeg vil ikke have skærmysler og kanoner bag min hæk. Mens de andre går og sveder med at give hinanden lak. Ved at pusle med rødbeder, selleri og pastinak. Livet er en dejlig gave. Jorden er en herlig jord. Der er øller i min mave. Der står krokus på mit bord. Når reserverne skal stille fra at splitte kloden ad, skriver jeg med krogspersille verdens mindste helteblad. Livet er en morgengave. Sjælen er et pilgrimskor. Livet er en morgengave. Sjælen er et pilgrimskor. Livet er en morgengave. Sjælen er et pilgrimskor. Livet